Ja, jeg har faktisk lidt taget røven på Nisse, om man vil. Det var fordi, jeg har siddet og læst en masse kloge mennesker sige en masse kloge ting inde på interwebbet. Og det er jo rigtig, rigtig sundt. Man skal huske at holde sig opdateret af det her. Det her er nu faktisk en teori, om man vil, som ikke er sådan skide ny. Det er i hvert fald en 3 år siden, at Simon Sinek han første gang kom og sagde, at I skal snakke om, hvorfor I laver det, I laver. I skal ikke snakke om, hvad det er, I laver. Den der har jeg faktisk prædiket tidligere endnu. Det tror jeg er sådan noget, folk der godt kan lide at kommunikere tit gør. Det her med, at vi skal tage tale til vores målgruppe. Og ikke så skide meget om os selv. Og vi har også været inde på det før, men nu tager vi den lige en gang til. Og vi gør det selvfølgelig med prøvekanin. Og jeg siger bare, jeg kastede lige ud i det her, uden at overhovedet have tænkt over det eller forberedt mig. Så alting med måde. Men allerførst, så er det jo fordi, jeg har lavet sådan en fin lille målskive her. Og nej, I kan måske ikke helt se, hvad der står herovre, men det er faktisk også lidt lige meget. Lige nu her, der er det vigtige, det er det her står herinde. Og det som rigtig mange virksomheder gør, og som vi også gør, når vi sidder ved bordet til påskefrokosten og snakker om Tante Oda, det er, at vi taler rigtig meget i den yderste cirkel om, hvad det er, vi laver, hvad gør det godt for. Og det gør mange virksomheder også. De starter simpelthen udefra med hvad, og så siger de hvordan, og så slutter det med hvorfor. Og inden man kommer ind til hvorfor, så er vi alle sammen klikket væk, fordi det gider vi ikke, så det tager alt for lang tid. Det som smukke kloge Simon han siger, det er, at vi skal starte med hvorfor. Hvorfor? Det er simpelthen hele passionen bag, at vi gør det, vi gør. Og der vil jo som oftest med mindre hvorfor er bare ærligt tjene penge. Det gider vi ikke høre. Men for det meste, så ligger der også en eller anden passion bag. Ja. Og så var det, jeg tænkte, jeg kender en, som i hvert fald, når hun nogle gange lige er blevet lidt mere forberedt end i dag, virkelig kan brænde igennem på hvorfor. Så vi skal selvfølgelig spørge Anita. Anita, hvorfor? Hvorfor hummeltøj? Ja. Hvad er det, der er så fedt? Jamen altså, det der er så fedt med hummeltøj, og med det, jeg laver til daglig, det er jo lige nøjagtigt, at jeg faktisk flytter mennesker. Og der er ikke noget federe sted at være, end at være lige på sidelinjen, der hvor at mennesker udvikler sig. Okay. Ja. Så det er simpelthen hele det her med at få lov til at se folk flytte sig. Det er hele passionen, der er faktisk i virkeligheden, at få lov til at være på sidelinjen og være med til at fremme succes. Ja. Det lyder faktisk ikke så ringe med. Men hvordan gør du det så? Altså nu ved vi, hvad det er, du brænder for. Men hvordan griber man så det an? Ser du? Ja. Den bliver lidt sværere faktisk. Skud fra borgen. En skud fra borgen, det er faktisk, at hvordan for mig, det handler rigtig, rigtig meget om mig og min person, fordi jeg har en personligt drevet virksomhed. Ja. Så lige så snart vi snakker hvordan, så snakker vi sådan set om, at jeg involverer mig 100% i mine kunder. Ja. Og jeg er der, og jeg er nærværende, og jeg er der for dem lige der. Og det kan mine kunder faktisk godt mærke, jeg er ret sikker på. De kan godt mærke, at jeg mega gerne vil dem, og vil, at de har succes. Ja. Så hvordan det handler rigtig meget om for mig, at være nærværende, og være til stede, og være ærlig. Ja. Cool. Ja. Så der kommer en ind ad døren. Det tager vi ikke stå. Så nu er vi faktisk i den helt yderste cirkel. Og det er den der, hvor det er ikke måske der, folk stopper egentlig med at læse eller høre efter. Men vi tager den lige alligevel, fordi så kan I jo stoppe. Og nu får vi se, om jeg kommer til at gentage mig selv, eller hvad der sker. Men hvad er det så, du gør? Nu er vi helt nede i det konkrete. Ja. Altså, hvad er det? Helt konkret, så har jeg samtaler med folk en til en, hvis det er det, de har brug for. Jeg har teamsamtaler, hvis det er det, der er behov for. Jeg holder kursusdage. Og i virkeligheden, så tager jeg meget gerne ud og laver et mix af det hele. Ja. For jeg tror på de langsigtede løsninger. Jeg tror på, at det er det, der er bæredygtigt ind i fremtiden. Så det vil sige, at det jeg gør, det er, at jeg mixer kurser, individuelle samtaler, oplæg, pep talks, workshops. Jeg mixer det hele i en fordeling over et par år. Meget, meget gerne. Og ofte bliver det også længere tid. Fordi at vi skal huske at holde fast, og vi flytter ikke nogen som helst virksomheder, hvis ikke vi ikke flytter de mennesker, der er der i. Så jeg flytter mennesker, og det gør jeg gennem de her forskellige metoder, som jeg har sagt. Ja. Og det er jo bare noget, I kan gå ud og gøre med samme derhjemme. Så sæt jer ned, stikord. Hvorfor gør jeg det, jeg gør? Hvordan gør jeg det? Og hvad er det, jeg gør? Og så husk på fokus. Selvom den ser lidt fesen ud, den inderste cirkel, den er mindst, så er det der aller vigtigst. Fordi bullseye, det kan vi godt lide.
Alt det andet, det er noget, vi gider at læse om, hvis det er, du har fanget mig ved. Hvorfor? Og det var faktisk bare mandagens lille opsang til alle jer, som nu skal tage i gang med det her rigtig spændende arbejde. Og lad være med at gøre det kl. 11 om aftenen, for det bliver ikke sådan. Altså jeg vil bare sige, jeg håber, jeg har på en eller anden måde fået sagt noget fornuftigt, fordi det var bare væltet lige ud af ærmet det her. Så. Det gik fint. Godt. Ja, nu skal vi ikke forstyrre jer mere. Kan I nu have en rigtig dejlig dag. Hej. Hej.